Så er jeg lige kommet ind ad døren. Klokken er lige skiftet til 10 over 9, og min dag er allerede gået. Jeg kom lidt ud, og nu er det bare blevet rigtig varmt løbet af dagen. Jeg skal skifte min t-shirt. Jeg plejer lige at bruge 5 minutter på at skifte tøj og sådan noget. Nu laver jeg så bare en video nu, hvordan jeg kommer ind ad døren her. Så jeg skal stege en medisterpølse efter med det. Så jeg er allerede helt god. Jeg kan slet ikke have sådan noget tøj på, hvis jeg skal ud og på. Jeg skal have sådan noget træningstøj, cykeltøj. Jeg kan selvfølgelig godt have en bomulds t-shirt. Det skal jeg så udover, hvis jeg går på café, så skal jeg have sådan en sports t-shirt indenunder. Og så skal jeg have et andet sådan et polo, en pæn polo, 3x polo udover. Og så skal jeg have en ekstra en med også, når den bliver våd, så jeg kan ikke gå rundt. Det her, det er jo kun, jeg har gået en halv time, så jeg har gået flere timer, så har jeg været helt våd og sved. Så det går altså ikke. Yes, jeg vil lige skifte til den her sort her, men nu har altså de været rimelig den anden blå der. Har også været gennemsvind på gangen. Det kan også være lige at skulle lægge det hele til vask. Det gør jeg ikke lige nu. Jeg vil lige skifte den her. Nej, hvis jeg skulle gå rundt ind i København en hel dag, så ville den her være, den ville være en helt våd, ligesom jeg har hoppet i vandet. Den er jo helt våd til det her. Det er jo kun, at jeg har gået en halv time. Hvis jeg nu har gået 8 timer, så kan man sikkert vride den sved. Sådan kan jeg altså ikke gå. Nå, det er sådan forkert. Yes, jeg vil lige vende kameraet her. Det er så min sorte, jeg får færdig her, det er min trænings. Så. Men nu får jeg færdig den forkerte sorte igen her. Så. Anden gang her. Ej, jeg vil ikke filme mig selv i bar mave. Jeg er overvægtig og har hård på ryggen og skulderen, og det er ikke sådan lige det mest flotte. Yes. Men jeg er sådan set ikke færdig. Jeg skal have mine shorts på, der vil jeg gå ind og gøre det. Jeg kommer lige ud igen. Det var så bare min shorts ligger så nok på den. Gør det. Yes, jeg vil lige tage det her på. Men det vil jeg altså ikke filme. Jeg er i underbukser. Det må man sikkert godt filme på. Jeg må godt filme, når jeg er i badetøj. Men jeg vil lige spare jer forsyner. Men det er jo så video nummer 4. Jeg har lavet en godmorgen video, så har jeg lavet en på dansk, og så lavet på engelsk. Så har jeg lavet en video nu, og nu kom kvart over 9. Yes, som jeg siger, da jeg lavede video på dansk, ude i skoven. Jeg kunne jo sagtens bare lade være med at optage video mit hjem, og så bare gå en tur i gang med den. Og optage det. Gør jeg lige nu. Nu vil jeg have en glas appelsinvand. Jeg havde lige lyst til. Ved du hvad? Nej, skal vi ikke tage appelsinvand, fordi det bliver mega varm dag. Også i morgen bliver det 30 grader i dag. Så vi skal ikke spare på noget. Lad os da bare få en appelsinvand. Jeg har jo hverken været på bakken, altså overhovedet ikke nogen som helst steder, jeg har været i år. Hverken på café eller bakken eller... Ikke en eneste tur i biografen, ikke noget, jeg gør det, altså heller ikke. Jeg gør ikke mit eget liv særlig spændende selv, det gør jeg ikke. Så, men nu er jeg jo out of money. Jeg har faktisk ikke nogen penge nu på mit kreditkort.
Jeg har penge på min kassekredit, men den bruger jeg altså ikke af. Åh, skål. Og september her bliver jeg også mega lav på penge. Jeg har et kiklov 2400S. Jeg vil ligge og koge i varme her. Den er 4,25 nu. Og temperaturen, det var 29 i går, så den vil komme derop på 29-30 stykker. Men det har jeg jo prøvet før. Og yes. Så kan jeg jo stege, jeg har bare ikke overdrevet lyst til at stege med distapølse i en 30 grader varms lejlighed. Så. Men jeg kan stege med distapølse så kl. 7-8 i aften. Når solen er sådan på vej ned, det kan jeg gøre kl. 8-9 stykker. Yes. Giv en god søndag og kop.